Mit navn er Victor Nielsen. Jeg er 20 år gammel og elev i Føtex Food Scaring. Jeg har været ansat som elev i 1,5 år, og i løbet af den tid har jeg opnået en forståelse for de fundamentale byggesten, der ligger bag facaden i en butik, både salgs- og driftsmæssigt. Jeg har tidligere været ansat som servicemedarbejder i Kvickly i 3 år, og efter blev kasseassistent i 1 år, indtil jeg besluttede mig for at prøve noget andet. Jeg vil søge ind som elev af butiksarbejde og ideen om at mestre det gode købmandskab. Det var også der, jeg besluttede at skifte over til Føtex, da jeg havde en idé om, at fremtidsmulighederne er større, og jeg ikke et sekund i tvivl om, at det var det rette valg. Min hverdag består af en række faste rutiner, som vareopfyldning, BDA, oprydning samt daglige optællinger. Derudover har jeg fået ansvaret for varemodtagelser, returordre, gennemgang af tal på tavlemøde og andre driftsopgaver, som bl.a. pantstatus og emballagestatus. Jeg har altid haft en enorm tålmodighed og godt øje for detaljer, og det kommer mig bestemt til gode i min opfølgning på de driftsmæssige opgaver. Jeg har fuld tillid fra mine nærmeste ledere, og jeg bliver inddraget i alt, hvad der foregår i afdelingen, hvorved jeg har opnået en frihed og selvstændighed på arbejdspladsen, som jeg nyder godt af. Det har også ført til, at jeg har fået mit eget weekendhold, hvor jeg selv står med ansvaret for at styre af og koordinere med mine servicemedarbejdere. Det er en stor hjælp for lederne og huset som helhed, og noget jeg selv er meget stolt af og ser som kæmpe succes. Der er også en hel del læring i at prøve at agere leder, og noget som styrker min selvstændighed og beslutsomhed og danner et godt grundlag for min fremtid som leder. Derudover er jeg servicecoach og med til at planlægge og afholde diverse arrangementer for kunder og kollegaer. Det har styrket mig på mange punkter, og især lært mig, hvor vigtigt det er at have det godt socialt med hinanden på arbejdspladsen. Når jeg ikke arbejder, kan jeg godt lide at koble fra ved at løbe i skoven og forfølge min hobby i at lege med elektronik, skillelade og samle diverse computer og apparater. En hobby, som jeg også nyder godt af på arbejdspladsen, da jeg ofte er i stand til at løse diverse problemer med computer eller lignende. Jeg mærker også en stor opbakning for mit mål om at blive driftleder og bruger et par timer om ugen sammen med vores driftleder for at få så meget i rygsækken som muligt, og jeg er lige nu ved at lære om workflows. Mit navn er Victor, og jeg skal være årsalev i Føtex. Victor, han er altid i godt humør, altid hjælpsom, og han bidrager på tværs af hele huset. Han er den bedste gave, du kan ønske dig som chef. Han er typen, der ikke springer over, hvor gæder laves. Går op i detaljen, og så gør han det nemt at være leder for ham i dagligdagen, da han styrer sin egen hverdag. Han er ikke bare en god kollega på arbejde, han er det også i privaten. For eksempel så bliver Victor gerne en time ekstra, fordi han ved, så er der 2 andre, der kan komme med ham hjem i bilen. Han sørger for, at der er styr på alting, og jeg kan have ro på og ro i maven. Han er rigtig dygtig på skolen, tager det rigtig seriøst og kommer tilbage med nogle rigtig, rigtig flotte karakterer. Victor er fantastisk at have med på driften. Han er lærernem, og han går virkelig op i det, ned til mindste detalje. Han er stabil, pålidelig og yder altid det ekstra, både for sine kollegaer og for kunderne. Han er vældig af alle i huset, både kunder og kollegaer. For mig har Victor udviklet sig rigtig meget, siden han startede. For at være en lidt mere generet dreng til at være den her mere frembrugste type, der bare vil lære mere hele tiden. Victor er årets elev i Føtex 2020. Jeg synes, Victor skal være årets elev 2020. Victor er årets elev 2020. Vi mener, at Victor er årets elev 2020 i Føtex.